Jeg hedder Jannik. Jeg går på sideskolen afdeling Asnes. Og jeg har lavet en geogasmaske. Og de er ikke giftige. Man bruger enebær i... Jeg prøvede at tage den der øl, men det gik fandme dårligt. Og så skal vi hjem. Ja. Hvor lang tid tog du, at cykle ud? Ej, nu kom jeg til at lære hul i mit øje.